Hej, jeg hedder Clara, og jeg spiller Sofia i klassen. Når jeg ikke er i skole eller optager klasse, så kan jeg rigtig godt lide at være sammen med mine venner. Ja, eller bare sådan være hjemme og du ved, se et film eller fjernsyn eller sådan noget. Hygge med familien. Men jeg kan altså også rigtig godt lide at shoppe tøj. Og det kan være alle mulige steder, skulle jeg sige. Men det kan jo være på nettet og i sådan rigtige butikker. Jeg kan super godt lide at være sammen med mine veninder. Ude og kigge i sådan nogle butikker, fordi det var vildt hyggeligt. Og så kan man prøve tøj og sådan, se, om man vil have noget af det. Eller sådan. Ja, det var ligesom bare hyggeligt. Men jeg kan også godt lide at jobbe på nettet. Fordi jeg synes, det er lidt mere overskueligt. Altså, jeg synes bare, det er nemmere at sådan finde ting eller sådan. Men I kan jo lige få lov til at se mit tøj her. Nu skal I bare se. Jeg har sådan en jakker her. Og det er jo bare jakker, ligesom. Og nu kommer mit tøj her. I kan lige se mit tøjskab her. Og så har jeg den her top. Og den er jeg faktisk sådan virkelig glad for. Det er fordi, det er sådan. Jeg kan godt lide at have den ud over nogle ting, som sådan en grå trøje, eller jeg har bare sådan en andet tøj, som sådan. Det ser bare fedt ud. Og så er der lige sådan en sweatshirt her, og det er sådan et band, der hedder Scarlet Pleasure, som ligesom sådan, jeg ved ikke, sådan merchandise, tror jeg, man kalder det. Men det er vildt fedt, synes jeg også. Og så er der sådan en rigtig fin sæt her, og ja, der er bare lidt forskelligt. Sådan, ja. Og så er der de her bukser, og det tror jeg er nogle af mine yndlingsbukser. De er sådan, jeg ved ikke, om I kan fornemme det her, men de er sådan V-bukser. Det er ikke sådan tropebukser, så de kun går ud for neden. Det er sådan hele buksen, der ligesom går ud. Eller ja, jeg ved ikke lige, hvad man siger der, men ja. Jeg tror jeg måske, ved, hvad jeg mener. Sofia har jo ligesom mit tøj på. Eller, altså, det er så mig, der er det på, men. Men det er ikke helt den samme stil, mig og Sofia har. Altså sådan. Hun går rigtig meget kjoler og sådan i nederdel. Og ikke fordi jeg ikke kan lide kjoler og nederdel, så det er bare ikke så meget det, jeg går i. Men I kan måske genkende den her. Den her kjole her. Og den har Sofia i hvert fald haft på et par gange. Og ja, den er bare, jeg tænker jeg bare kunne være super Sofia. Så har jeg mit tøjskab her. Og det kan jeg også lige få lov til at se. Det er der, hvor jeg har sådan resten af mit tøj. Lidt flere bukser her, og ja, det har jeg faktisk nogle nederdel. Jeg har sådan to. nogle langærmede trøjer, og flere langærmede trøjer, og sådan, ja, nogle sweatpants og sådan. Det er bare virkelig ret at gå en gang imellem. Nå. Men jeg tror ikke, at jeg har noget sådan favorittøj, eller sådan. Jo, det har jeg nok, men jeg har ikke noget én ting, i hvert fald jeg bedst kan lide. Jeg tror, jeg har. Der er rigtig mange faktisk, jeg er sådan vild med. I må have det. Nej, vi ses.